Nej. Se, nu har du lært det. Se, kilderne tæerne. Få lige til at tage bamsen. Giv det. Det der pissetog der, mand. Det gør vi ikke lidt penge for det. Ja, du ved umiddelbart godt, hvilken knap du skal trykke på. Det er klart. Du var lidt klogere. Du vil ikke have flere optag, du kan gå. Nej, men jeg skal lige der på kødetonen. Næste gang jeg skal over til dig om aftenen, så tager jeg det med, så kan du ikke få det her. Nej, hvis det er den, jeg tager. Det er klart, så du skal nok ikke drikke af mit. Nej, jeg er ved at sætte ind i min næse. Jeg lige børste ting. Nej! Og så en gris. Det er ligesom min mor. Alle de der knapper rundt om, Claus, de er dyrelede. Lad mig så optage det. Jeg er optaget billeder af mig lige nu. Hold kæft, har godt lavet. Kan du ikke se sådan et stykke af mit hår? Altså, mine øjne, de er aldrig fået lige lidt godt.